og velkommen til denne video. Vi sagde i vores sidste video, at vi ville lave en video, hvor vi åbner vores lykkeposer på Trend. Så det har vi tænkt os at gøre. Ja. Okay, er du klar? Ja. 3, 2... Du starter. Wow. Hvad har du fået? Ja, et cover til en mobil, jeg ikke har. Jamen, det er rigtig fedt. Ja. Ja, det kan jeg ikke bruge til noget. Det er lige meget. Ja. Og en negle. Noget Et negle art pen. Til noget. Til at du kan tegne på dine negle. Ja. Okay. Og en højlestik. Det er også meget godt, jo. Og en, hvad hedder det nu? En scrunchie. Ja. Og et cover til, som jeg ikke har en mobil til. Det er rigtig fedt, jo. Ja. Og så nogle mobiltasker. Det kan jeg nok godt bruge, jo. Ja. Det er jo ikke til bestemt. Nej. Forhåbentlig ikke. Og nejlak. Så cool. Den har jeg lyserød. Så har jeg den også i grøn. Og en ikke så kendt ring. Ej. Nej. Og nogle ikke så kendt hårbånd. Jeg er ikke så vild med at gå med hårbånd. Ja. Og så der en ting og en ting. Nå, så du sådan, du kan sætte Nøglering. Nøgler ja, eller eller et eller andet. Hvis jeg kan finde ud af det. Men det her kan jeg ikke rigtig se, hvad er. Er det ikke en hårspænd eller et eller andet? Jo, det er hårspænd af en eller anden art. Ja. Det er godt, vi ikke kan finde ud af, hvad ting der er. Ja. Der var den her i, som var til nøgler eller et eller andet. Ja. Og så er der den her, som skulle forestille en hårspænd eller et eller andet mærkeligt. Ja, det var det, der var i. Ja, så er i min. Hvad? Ej, der er også sådan en bare med en anden lås på. Ej, ja. Og sådan ting. Den sendte Ja, den gør. Ja. Et mobilcover. til en mobil. Det er 5G. Ja. Okay. Endnu et mobilcover til mobiler, vi ikke har. Det er så dejligt, at vi får covers til mobiler, vi ikke har. Ja. Og så fik jeg også en scrunchie. Jeg elsker jeg. Jeg tror, det er det samme, jeg fik. Jo. Nogenlunde. Næsten. Og så fik jeg også en ring. Det var Bare lidt pænere end min. Sådan en helt almindelig sølvring. Og så fik jeg også Baba. Ej, okay, det var mig. Så fik jeg et armbånd, hvor der stod Baba på. Og så fik jeg en neglelak i sådan en orange glimmer. Noget. Så fik jeg også en sådan 2 mobillommer. I sådan pink og guld. Og så fik jeg også de 2 armbånd. Så jeg har haft sådan nogenlunde det samme. Ja. Er der ikke med i din? Nej, der er ikke med i min. Det var ikke det vildt store, der var i. Det var sjovt at købe. Ja, det var det. Ja. Det var så en meget kort video, det her. Men ja. Så jeg synes bare, at vi skal afslutte og sige farvel. Vi ses i næste video. Ja. Vi må meget gerne like og subscribe. Og kom med video i dernede i kommentaren. Ja. Beskrivelsen. Ja. Nej, kommentaren. Kommentaren! Ja. Jeg kan slet ikke. Men Det var ligesom i går. vi ses i næste video. Hej!